Hej Carsten. I dag så vil jeg snakke om bølgeinterferens og stående bølger. Jeg vil vise, hvad interferens er, hvad stående bølger er, hvordan de her bølger, de her fænomener, de opstår, og hvorfor at de her koncepter er så vigtige, især i musik. Øhm, Interferens af bølger. Øhm, Interferens, hvad er interferens? Det er når, det opstår, når, to eller flere bølger mødes, og de ligesom overlapper hinanden, hvilket kan føre til to typer af interferens. Der er den første, konstruktiv interferens her, hvor at det er to, identiske bølger, som der er i samme fase, og deres amplituder ligesom forstærkes, hvilket kan gøre for eksempel lyd højere eller lysere. Så har vi destruktiv interferens, som vi kan se herover, hvor at det er to, modsætninger af hinanden, hvor at de ligesom går ud med hinanden, og hvor at, det går bare i nul. Ja. Et eksempel på interferens, det er, som jeg har taget fra virkeligheden, det er, sæbeboblen, og hvorfor er der ligesom alle de her forskellige farver på sæbeboblen. Ligesom lyset, det rammer boblen, og så bliver det delt i to. Noget det bliver reflekteret fra ydersiden, og noget af lyset går igennem boblen og kastes tilbage fra indersiden. Og det her, det sker så med lidt mere forsinkelse, hvilket ligesom gør, at det er to versioner af det samme lys, der mødes igen efter en forsinkelse. Og når de to lysbølger de mødes, så kan de enten forstærke hinanden, hvilket giver lidt mere klare farver på den her sæbeboble, eller så kan det ligesom udslutte hinanden, hvilket giver mørke områder. Og det afhænger så også om hvor tyk den her boble den er, så den bliver ligesom mindre og mindre. Nogle andre eksempler i virkeligheden, det er også lydbølger, vandbølger, ja. Stående bølger. Stående bølger er ligesom de bølger, der ser ud som om at stå stille. De opstår, når to bølger bevæger sig i modsatte retninger og interfererer. Hvordan ser de ud? De ser sådan her ud, som man kan se her. Og de har ligesom de her punkter, kaldes knuder, som ligesom de her, hvor det ligesom ligner, at det står helt stille. Og så er der ligesom de her boller, kan man sige, udsvingninger, hvor det er helt, hvor udsvingninger og bevægelsen er maksimalt. Stående bølger, det opstår og dannes gennem interferens, og det er ligesom, at det er interferens, der gør, at vi ligesom ser de her mønstre her. Ja. Ja. Og så kommer vi til den her formel her, hvor at, n repræsenterer et helt tal, L er længden af snoren, og den her formel her, den, hvad fanden?